det handler egentlig om datadeling, om tryg og sikker datadeling. Om vi tænker på datadeling, hvor vi vil have det. Altså, hvad er det, vi vil med data? Om vi nu tænker, at vi er en kommune i det her fald, det kan være en anden organisation, det kan være en myndighed også til eksempel. Men nu her for Svarter, der prøver vi med kommuner, så ni får betydet kommune med nogle ting andet. Men men når det gælder datadeling, då vil vi have en plads, der vi enkelt kan hitte alle kommunens data. Altså sådan her en idealisk situation, som ikke findes i dag. Og det skal være alle typer af data, altså det skal være statiske data, dynamiske data, det skal være både åbne data, men det skal også være sådan her mycket känsliga data. Og data kan komme fra alle de virksomhedssystemer, som findes i kommunen. Det kan komme fra en IoT-platform, og man har det fra en geodata-platformer, eller fra kommunernes leverandører osv. Altså vi vil enkelt kunne hitte alle kommunens data. Og når man har hittet nogle data, man er interesseret af, så skal det være enkelt at hente de data også. Og for den, som har data, så skal det være enkelt at give tilgang til data. Altså det skal være enkelt at dele med andre. Og så skal det gå at lite på data op på selve den her datadelingsprocessen. Det skal være tydelige kvaliteter af data, høj tilgængelighed, det skal være interoperabelt, og vi vil have høj sikkerhed på alle niveauer. Og jeg tror ikke, det er nogen, som er alt for mycket imod den her. Altså det er egentlig så her, vi vil have det, men det er jo ikke så, vi har det i dag. Vi fortfarande langt fra den her situationen. Og nøgleorden her, tror jeg, det er det her med enkel og lite på, eller trust på engelsk. Det er det, vi måste få til. Det er det, som er nøglerne her. Og då kanskje vi kan hamne i en situation som den her, det er sådan her visionsspil, som er 10 år gammel, som fortfarande er lige aktuel, altså der man kan komme over data fra mange olika pladser i kommunen, og så kan man udvikle masser af olika tjenester, som er baseret på de her data. Så det er fortfarande det her, som vi skifter over. Og om vi då tager tit på det her med datadeling, hvor deler man data inden en kommune til eksempel i dag, og det findes lidt olika sæt, og det kan være, at man skikker en Excel-fil med i mailen, då deler man data. Det kan være så, at man skikker indlogning til en database til nogle kolleger, som då selv kommer åt selve databasen, og ni kan jo reglerne her, altså se, at det findes lige til sådan her potentielle sikkerhedsklap her. Man kan gøre en direkte integration mellem små system, altså den, som har data, den, som vil have data, koble ihop sig. Eller man kan gøre en integration via en mellemmand, altså mellem to system. Og om det findes mange integrationer, då kan det blive mere effektivt at gøre så. Og det er sådan her, og det findes olika sæt at gøre det på, og de her anvendes i dag i de fleste kommuner, skulle jeg give sig på. Om vi nu hjemfører den her med at koble ihop sig end og end, eller kobler ihop sig mod tredje mand, då kan man sådan her enkelt regne på, hvor jobbet det bliver. Om man er i en situation, der vi har mycket data, og vi har mange tjenester, og data skal spredes ud til mange tjenester, og mange tjenester vil have mycket data. Om vi gør end-til-end integrationer, då har vi nogle ting, som vækser eksponentielt af antal integrationer. Vi får den her spaghetti-bælten, som er højst op. Om man derimod går over en mellemmand, og nu står det dataspace her i midten, det kan være nogle ting andet, det kan være en IoT-platform også, om man har det, men altså det samme princip med at reducere antal integrationer, då vækser integrationerne lineært. Altså om vi går mellem en mellemmand, vækser det lineært. Om vi gør det direkte mellem aktører, då vækser det eksponentielt. Og den her
Situationen i de fleste kommuner i dag, det er den her eksponentielle væksten, men det kan ikke spille så stor rolle i dag, om den tager så mycket data, som man vil bygge sig, som man vil dele med andre, men at mængden data bør øge, og mængden af tjenester, som vi har data bør øge, då bliver det helt enkelt uholdbart at gøre på det sættet. Så måste man ned i den her andre alternativ. Så lad os titte lidt på, hvad som hænder inden EU. Og den her, det er sikkert mange, som har set den her tidligere, det er den her pyramiden fra Digital Decade 2030. Og det er altså EU's store program kring digitalisering. Og der prater man om det findes olika lager i den her pyramiden. Man prater mycket om de her demokratiske verden. Det skal være inkluderende, det skal være menneskerne i centrum, ytrandefrihed, det skal være holdbart og så videre. Og det er det sættet, som EU vil jobbe med digitalisering på. Det følger sig lidt fra det sættet, som USA og Kina jobber med data og digitalisering. Og når man forenkler lidt, så kan man sige, at i USA der er det de store bolagen, som æger og kontrollerer data. I Kina der er det mycket staten, som gør det, men i EU der vil man, at det skal være den, som faktisk berører sig af data. Det er den, som får bestemmer over data. Og for at kunne indføre det her, for det er mycket mere jobbigt at indføre end USA og Kina, om vi tager dem som eksempel. Der behøves det regler, og de regler kommer i form af altså EU-lagstiftning og olika policies, og det er jo lager, som dræber Sverige også, altså om det kommer ud som forordninger, då er det en EU-lag, som overtrumfer de svenske lagerne til eksempel. Og så findes det teknologier længst ned, som man vil satse på også. Og her kommer vi også ind på det her begrebet med suverænitet. Altså man vil have suverænitet i Europa, man vil have til eksempel egne teknologier, som man ikke behøver, amerikanske og måneløsninger til eksempel, men man vil også kunne kontrollere sine egne data. Den andre siden af det her, det er, at man vil konkurrere med Kina og USA. Men den her, den er utrolig vigtig for altså alt det, som hænder inden digitalisering i EU. Det, som er bor her, dog, det er, at man kan se, at EU giver os en retning med, hvad er det, vi skal gøre. For det med data og digitalisering, om det skal fungere på et bort sæt, det findes ingen af medlemslandene, som kan gøre det på egen hånd. Altså man behøver nogle typer af retninger, så får man hjælp i form af, altså det findes strukturer, som man kan hakke op sig på, og dataspaces er en af dem. Det findes den her gemensamme mål, som desuden altså reflekteres i Sveriges digitaliseringsstrategi. Det findes finansiering, altså projektpenge, og så findes den her lagstiftning. Altså så man kan sige, at EU kommer med både pisken og morosen for at kunne gøre det, som vi indtil skulle kunne klare på egen hånd. Og mycket af det, som driver de her frågerne på EU just nu, det er alt det, som hænder inden AI. Så det er sådan her, det gennemsyrer alt helt enkelt. Og det her sættet, som man vil dele data på, det mekaniske hjertet, kan man sige, for i EU's dataøkonomi, det er just dataspaces. Og den, som har data, skal kunne læmne ind i dataspace, den, som vil komme over data, skal kunne hente sig fra et dataspace. Og man kan se det som en man kan forklare det som en tryg og sikker markedsplads for data. Det med dataspaces, det findes mange olika forklaringsmodeller, og jeg tror ikke, at det rækker med en forklaringsmodel, for at det betyder olika saker for olika typer af aktører. Vi kommer lige tilbage til det, men nu skal jeg forsøge at gøre det sådan her enkelt. Og det, som man vil med data, det er, at det skal være søgbart inden en domæne i alle fald.
og dataspacet, det bliver jo den her formidlingsfunktion, eller som skaber kontakt mellem den, som har data, og den, som vil komme over data. Det skal dog gælde for alle typer af data, altså uanset om det er statiske eller realtid, uanset om det åbner eller mycket känsliga data. Og så skal der findes autentiseringsmekanismer, altså man skal kunne være sikker på, hvem som er hvem, og det skal findes aftal, så vi ved, både den, som har data, og den, som skal have data, ved, hvad som gælder, og det skal kunne findes mulighed for økonomiske transaktioner. Og det fine med det her dataspace, det er, at det er interoperabelt i sin grundstruktur, kan man sige. Altså den, som bygger, tilhandeholder dataspacet, bestemmer reglerne. Så findes det ingen data i dataspacet, utom metadata. Og metadata, det er den her beskrivning af data. Jeg kommer lidt tilbage til den. Men altså, i princip, der findes ingen data inden dataspacet. Det henter man fra sjælderne eller fra nogen anden stans. Så på det sæt, der påminder den vældig meget om en dataportal, fast med sådan her, med ekstra alt. Altså alt det, som en dataportal indtil har, som man kanskje skulle vilje ønske sig, det er byder et dataspace. Og nu ved jeg, at det her det er fortfarande lidt abstrakt, når jeg har sagt det her. Så nu gør vi en sådan her lignelse med blokket, som man bytter ud. Nu går vi tilbage til, da det står data, der tænker vi på pryler, og når det er dataspace, der skriver vi blokket her. Så tænk på det som det her, blokket er hjertet i Sveriges pryløkonomi. Den, som har pryler, kan læmne ind nogle annoncer på blokket. Den, som vil komme over pryler, går til blokket. Altså det er en tryg og sikker marknadsplads for pryler. De her prylerne er søgbare inden en domæne, og blokket det er egentlig bare en sådan her formidlingscentral mellem den, som har pryler, og den, som vil komme over pryler. Og det gælder alle typer af pryler. Og det findes jo autentiseringsmekanismer her. Man skal jo logge ind for at kunne anvende blokket. Det findes aftal, om man vil sælge eller købe nogle ting. Og det findes jo så klart mulighed for økonomiske transaktioner. Altså så, om I tænker, at dataspace, det er lidt som blokket, det er de mekanismer, som gælder. Og der har vi altså nogle ting, som gør det enkelt for den, som har pryler, og den, som vil komme over pryler. Det er ikke så enkelt at bygge selve blokket. Altså det findes en backend, som er super komplekst, men det skal være enkelt for den, som anvender blokket i alle fald. Og det er lidt til samme sak med dataspaces. Ja, er det nogle frågor än så länge? Nej, bara kommentarer om att det var en väldigt bra liknelse med blocket. Ja, men vad bra. Og nu, den her bilden, den viser ulike steg og roller i en datadelingsproces. Og da, når I bliver forvirret, du tænker på blokket, altså det er i parentes, der under rubrikken. Og bilden viser det her med de ulike roller, som findes i en datadelingsproces. Og det er vigtigt at forstå de her rollerne, at kunne separere den og forstå, hvem er det egentlig, som ansvarer for hvad. Den her viser også, at i en datadelingsproces, da den her byrden på den, som har data, den er mycket større end byrden på den, som vil komme over data. Og det er for nogle ting, altså jeg anvender, når man tænker på sådan her projekt, og jeg er sikker på, at det er flere af jer, som har været i sådan her projekt også, da man står og vil gøre nogle ting med data. Man ved, hvor någonstans findes data, man ved, i hvilket system findes data, man kan peke på det, men man kommer endda ind til data, for den, som har data, vil indtil læmne ud det, og det skaber mycket frustration, men den her bilden, den viser, at det er faktisk den så enkelt, at var den, som har data, som skal dele med nogen anden. Den, som har data, skal gå igennem de to ulike steg. Altså først så skal man æge data i situationstecken. Og så man måste være sikker på, at det er ens egne data, det er ens en leverandørs data, eller nogen anden forvaltningsdata, til eksempel. Og då måste man ud til en informationsæger, man måste gøre
en informationsklassning, og i den informationsklassning, det her man forstår, altså det er sådan her risk- og konsekvensanalyse, kan man sige, for just den datamængden. Og der skal man forstå, hvilken lagstiftning er det, som gælder her, til eksempel. På hvilke vilkår kan jeg dele de her data med nogen anden. Og det skal være tydeligt, for det er den, man skal anvende, og man får en forfrågan om at dele data med nogen anden. Og det er mange, som gør det her i dag. Det findes også mange, som ikke rigtigt har kommet i gang, og det kan være sådan her mycket varierende med, hur man gør inom en kommune også. Men det er saker, som man måste gøre, inden man kan dele data og interviewe tjänstefel i alla fall. Sen er det bare, man kan strukturere data. Og med strukturere, der mener jeg, altså gerne følger nogle typer af datamodel, man bør fylde på med metadata, altså man mæter, og man mæter, hvad skal vi sige, ringmængd til eksempel. Någonstans, der metadata, det kan være positionen, og det kan være kvaliteten af data og så videre. Altså alt, som kan beskrive data. Det er på samme sæt med om man vil sælge et bod på Blocket, til eksempel. Man kan sige, at selve bodet, det er data. Men det er jo ikke data, som findes på Blocket. Det er metadata, som findes på Blocket. Det er den her beskrivning af bodet, som beskriver, hvilket materiale er det jo der, hvilken hvor slitet er det, hvilken kvalitet har det, hvor stort er det, og så videre. Altså alle de delerne, som kan beskrive data, skal med her, for jo bedre man kan beskrive, jo højere værde, og jo mere anvendbart er data for nogen anden. Sen måste man altså forstå kvaliteten af sine data også, annars så bliver det jobbigt for den, som vil komme over data, men ikke har nogen aning om, hvilken kvalitet er. Man måste eksponere data, altså gennem vise op sine data, og det gør man jo typisk via en dataportal. Og så er det selve den her datadelingen, og det er den, som er den allerjobbigste. Vi kommer tilbage til den. Det her med at eksponere data og dele data, det er jo ofte, det er den, som har data, som gør det, altså som sidder i virksomheden. Det findes ofte centrale funktioner for det. Altså det findes en central dataportal. Det er sjældent så veje. Forvaltningen har en egen dataportal, eller det har jeg faktisk aldrig hørt om. Og på samme sæt med selve datadelingen. Det findes roller, som med fordel kan påtages centralt. Altså det er indtil selve virksomheden, som måste gøre det. Og den, som vil have data, skal egentlig bare hitte og hente. Og så skal man bare gøre saker med data. Det er ikke med i det her, for nu prøver vi om datadelingsprocessen. Så det her, det viser lidt til de her stikkene og rollerne. Hvad er det, som gør datadelingen så svårt? Altså vi kan jo se igen og igen, at datadelingen det er svårt. Det er svårt at gøre skalbart. Det tager lang tid og så videre. Det findes saker, som man måste gøre selv, altså, og det er det her med æger, infoklasser, strukturere, kvalitetssikre. Her kan du AI komme at hjælpe til, så småningom jeg skal give lidt eksempel på det, men de her saker måste man kunne gøre selv. Så findes der saker, som man med fordel kan overlåte til nogen anden. Og det er de her tunge tekniske grejer, og de her tunge styrningsmæssige grejer. Og det er lige til her, vi kommer ind på det her med dataspace. Altså der de her centrale funktioner, det er nogen anden, som forfikser de centrale funktionerne. Altså for at forenkle for den, som har data. Så der er vi tilbage til den her skiftet med dataspace. Og det her, det er sådan her lister, hvor mycket det som er svårt, men som med fordel kan gøres centralt. Og det er nødvendige funktioner ved selve datadelingen. Altså det måste findes en datakatalog, om man skal kunne hitte data. Det måste være en teknisk infrastruktur, som faktisk klarer af alt det her. Vi måste have interoperabilitet også. Nogen skal bestemme, hvad det er for standarder, vi følger. Det kommer ikke til nærifrån, tyvärr.
der måste være den her identitets- og behørighedshåndtering, så vi er sikre på, hvem som er hvem, altså både den, som har data, og den, som vil komme åt data. Vi vil have kontrakt eller aftale, altså om jeg skal have data for nogen anden, då måste jeg have nogle typer garanti for, at data har tilrækkelig høj kvalitet, og at data altså findes tilgængeligt i morgen også, at den så pludselig forsvinder. For annars så kan den så bygge nogle tjens på det. Og så om det er sådan her, om den så åbner data, der måste det findes sikkerhedsmekanismer også. Og det her, det gælder egentlig for alle typer af datadeling, altså uanset om det er via dataspace eller noget andet. Om indtil det åbner data, så kanskje. Men altså, alt det her, de her funktionerne, der måste være på plads. Og då, men de er som sagt svåre, så då er ideen altså i det her dataspace-konceptet, at det er centrale funktioner, som tager hand om de her. Og då findes det lidt retoriske frågor længst ned, om nu alle skal gøre det her på egen hand, alle virksomheder og alle forvaltninger, hvilke verden risikerer at gå forloret, og det kan man jo bare filosofere over. Og om man endda skal gøre alt det her, og det kan jeg sige allerede nu, altså det her, det skal ni gøre, uanset om ni deler data over dataspace eller ej. Men alt det her skal man kunne gøre nogle gange, om man vil kunne dele data. Og om man endda skal gøre det, hvorfor en så anvender sig af det, som endda kommer fra en EU? Altså det kommer mange open source komponenter og funktioner derifra. Ja. Jeg lover det lidt til eksempel på, hvordan AI kan bidrage i datadelingsprocessen, og då kan man, eller om vi ser på tjenesterne først, vi börjar med tjenesterne. De her AI-baserede tjenester, de behøver jo trænes. Så man måste kunne komme over træningsdata. Man måste kunne komme over data for at kunne træne sin AI. Og om man ikke kan dele data på et trygt og sikkert sæt, då kan man ikke få nogen AI. Altså, der kan man ikke træne sin AI. Og jo mere, om man ikke jobber med strukturerede data og metadata og så videre, då bliver det ingen god resultat heller. Altså, så det er sådan her, AI behøver data. Om man skal have en datadriven tjeneste, då måste man så klart også kunne komme over data. Så det er sådan her hele grunden for AI-udvikling og anvending. Så kan man anvende AI til stød ved håndtering af data. Og det her, jeg ved ikke, hvor mange som anvender det her i dag, men jeg har set sådan her flere projekter, som holder på, flere som bør prøve om det. Og det er sådan her, jeg tror det er ganske lavthængende frugter, så det kommer nok i stor omfatning inden ikke alt for lang tid. Og då til eksempel kan AI give stød eller lægge forslag på indforklassning, så det bliver sådan her snappere indforklassning, og man kommer over andre indforklassning. Til eksempel kan man ekstrahere, hvad andre har gjort og give forslag, som man dog bare skal godkende. Man måste forstå, hvad man gør endda, men det kommer at blive lidt til snappere. På samme sæt med stød til ifyldning af metadata og hele den her strukturering. Det findes mycket, som kan gøre automatiseret. Ikke alt, men mycket. Man kan kvalitetssikre data i realtid, altså på et helt andet sæt. Det er specielt IoT-data, end en menneske kan gøre. Og man kan transformere datamodeller, altså man anvender en datamodel, men men den, som vil have data, har en helt anden datamodel. Der kan man transformere ved hjælp af AI. Men her kan man komme langt. Og så når det gælder at skabe data, der findes det også AI, som kan tolke en billede, til eksempel. Vi skal se eksempel på det sende. Og AI kan ekstrahere information fra en dokument. Så altså AI også findes på alle pladser her. Og nu er det sådan her, nu hopper vi til et sådan her eksempel. Tænk om det enkelt ikke deler data. Og då har vi
då tager vi et eksempel her. Det er en fast placeret kamera i en korsning i en start, siger vi. Og det her, det kan, om I tænker på, det findes masser af andre datasheller, der I kan gøre den her øvning. Tænk om det ikke er deler af data. Men nu tager vi den her kameraen, for den er så taksom. Og da er det jo nogle AI, som analyserer billedet og kan drage slutsatser, kan man sige, af hvad den spiller ind. Og med en sådan her fast placeret kamera, der kan jo, om det er trafikkontoret i en start, de kan jo forstå trafikflyttet, og man kan forstå det i realtid. Altså det er jo mycket enklere og bedre, kan man sige også, når man lægger ud sådan her slangmætning, til eksempel, som man ofte gør i dag. Og man er miljøforvaltning, der kan man kan forstå effekten af miljøzoner. Man kan se, hvor mange respekterer miljøzonerne, altså hvor mange gamle dieselbiler åker ind, trods at det bare er elbiler kanskje, som får åker ind i den her miljøzone. For en sådan her kamera kan læse af nummerpulten, til eksempel. Så man stripper så klart bort alt personinformation, men det går for jättemycket data utifrån den her. Om man var SL, der kunne man börja planere busruter på et andet sæt, via når man forstår flyttet af mennesker, flyttet af biler, nær det findes mycket trafik og så videre. Besøgsnæringen kan forstå besøgsmønster for turister, altså man kan se, hvor mange fra noget land var her på besøg de her dagerne på sommeren. Og police, ambulance, brandkår kan jo forstå, om det hænder noget. Det kan give overblik ved kris eller katastrofe, og om man nu vil dreje den lige til længere, der kan man kende igen genom ansigtsigenkänning folk som går over for rødt. Og det kanskje vi tykker lidt for langt. Det tykker jeg i hvert fald. Det synes som forbydet i hele EU at gøre så, men det kan findes med visse steder i Kina. Og man kan fortsætte her. Det findes altså hvor mycket som helst man kan gøre. Om det var så, det var enkelt at dele data, hvilket det tyvärr indtil er i dag. Yes, nu skal jeg bare snart nævne de her cases, som vi jobber med i Svarta. Det bliver bare den her ene af bilden, vi jobber med 3 cases, men når vi kommer lidt til længere, der kommer vi at berette mere om, hvad vi gør. Og vi har begyndt med case 1, og det er altså fremst med Göteborgs stad og med Kretslopp og Vatten, altså deres VR-funktion i Göteborg. Og der prøver vi om det her med rådighed over data, altså viser, hvor man kan skabe rådighed over data, gennem at jobbe med dataspace. Altså man kan få kontrol over sine egne data, man kan börja använda egna värdefulla data, man kan börja komma åt data som er ens egna, som man inte har kunnat komma åt tidigare. Så det er en sådan her helt grundlæggende funktion, den her med rådighed over data, som vi skal jobbe med de nærmeste årene. Case 2, den har vi ikke börjat på enden, men det handler om at mindske rapporteringsbørden. Og der findes jo, og vi prøver om den her rapporteringsbørden med, at kommuner rapporterer masser med sager til myndigheder, og det er jo også, altså det findes sådan her, oftest er det ganske manuelle processer, og det er risk for, at man gør fejl, man kanskje glemmer bort det kan blive misforstået, og det bliver tolket fejl på andre sider og så videre. Det findes, og det tager tid fremfor alt. Og ideen her det er, at det som man rapporterer ind til en myndighed, det er jo data, som redan findes någonstans. Så hvad findes, om man redan ved, hvad data, om det findes opmæt eller beregnet någonstans, då i stedet låter myndigheden hente det gennem et dataspace. Altså, og då kan man tænke sig fremover, kanskje både myndigheden og kommunen har et dataspace, eller bare myndigheden har hentet fra kommunen, eller omvendt. Altså, då findes den data, som myndigheden behøver, den findes tilgængelig, og det kan være med en helt anden tidslig opløsning også. Det bare henter man, når man vil det. Så det kommer
postulerer vi, at mindsker rapporteringsbyrden markant, og det skal vi eksemplifiere her sammen med SMHI. Og så har vi case 3, der vi ved återanvender data skaber helt nye nytter, og der vattendata kan återanvendes som ressource for samhællsplanering, og det er fremst til sammen med Sjøren, og som vi vil gøre det her. Altså, der data återanvendes for sæt, som man kanskje ikke har det tænkt på tidligere. Altså, tilbage til den her what if det ikke at komme over den her data. Så det er de 3 cases, som vi vil jobbe med, og det gør vi ikke bare teknisk, altså der prøver vi om det her, der tillæmningen møder systematisk transformation i udviklingslæser. Altså det skal være nogle ting, som vi vil, at det skal kunne anvendes, når det her projektet slutter. Der er det mycket, som måste gøres. Samtidig, ikke mindst med, altså som kobler til den transformation, som ikke har med teknikken at gøre. Ja, så nu skal jeg bare kolde tiden her. Jamen, vi har lidt til tid. Hur skal det då se ud? Skal al datadeling være under samme paraply? Hur gør man då? Altså, hur får man til det? Og då, vi har et par grundkrav i alle fald. Altså, det er, at det skal være attraktivt for virksomhederne. Det skal forenkle for virksomhederne, ikke forsvåre for virksomhederne. For om man ikke forenkler ganske kraftigt også, om indtil man gør det, då er det ikke attraktivt længere. Det skal være trygt, og det skal være sikkert. Altså, det skal opleves trygt, før det er vældig sikkert. For om indtil man har den her tryghed, så då bliver det ikke anvendt heller. Sådan vil vi, at det skal være så fremtidssikkert som muligt, og det er jo umuligt at fremtidssikre nogle ting, når det gælder data og teknik, altså for det går så fort just nu. Men det bedste sæt til at fremtidssikre, det er endda, at man holder sig i den her retning, som EU har udstakket. Altså dels for, at det findes lagstiftning, og det findes teknologier, ramværk og så videre, man kan få hjælp af. Sådan et dataspace, det er jo bare effektivt, når det er storskaligt. Altså om det er mange, som har data, og mange, som vil komme over data. Det først står, at det beviser sine nytter. Om det er ikke mange, som skal dele data, altså då er det ikke værd det helt enkelt. Og de her 3 cases, som jeg viste det tidligere, altså om man ser på dem en og en, så er det ingen af dem, som behøver et dataspace. Men om man ser på det, at det findes mange fald, det findes mange sæt, det findes mange, som vil dele data, mange, som vil komme over data, det er der værdet opstår. Altså det måste være storskaligt. Og då er frågan, hvem er det då, som skal tage hand om de her centrale funktioner, altså de svåre funktionerne, som jeg viser det tidligere, som underlæser for virksomhederne. Og om vi har den her datadeling som paraply, hvad skal det være et paraply før då? Altså, så længst ud, då har vi jo virksomhederne, og det er jo dem, som sætter på data. Men er det paraply for forvaltningerne, eller er det et paraply for VR-bolagen, eller for kommuner, kanskje, eller for myndigheder? Og det kan være sådan her, all of the above, og vi ved ikke rigtigt end. Det vi jobber med i Svarta, det er i første hand, altså at Göteborg bygger op den her datadelingsformåen for vattendata, men det kan udvikles til dataspace for hele Göteborgs kommune, og det kan være så, at vi kommer frem til, men det behøves even et dataspace for alle VR-bolag eller for alle myndigheder, som jobber med vatten. Og det ved vi ikke rigtigt end, og det er det, vi skal jobbe videre med i Svarta. Jeg hopper til den her billede også. Altså man tænker sig, skal det være blokket for en kommune, et land, kanskje en region, eller skal det være hele EU? Men det er ikke så vigtigt heller rigtigt altid, eller på visse sæt er det ikke så vigtigt, for de her, når man følger de her strukturerne fra EU med dataspaces, altså der kommer der at fungere som sådan her, federeret, decentraliseret system, så man gør det, da det findes behov af det. Altså man bygger sit blokket, da det findes behov af det, og sådan ved man, at det kan kommunicere med andre
blocket rundt om. Yes, og nu, nu kommer vi til sidste billeden her. Hur skal man då agere som en kommune i dag? Altså, de her dataspace, de findes ikke rigtigt end. Jeg skulle gisse, at om maks 2 år, der kommer de at findes sådan her kommercielt tilgængelige på EU-niveau. Og så kommer det ind til at drøje lang tid inden, at de kommer i Sverige også, skulle jeg gisse. Men om man nu står som kommune i dag, dog, og gerne vil dele data, men ikke rigtig ved, om man vil gøre det gennem dataspace, eller hur man skal gøre. Det er sådan her, det som er vigtigst, det er, at man tager kontrol over sine data, og ser til, at det kan återanvendes. At man kan sige, at det er lige grunden i den her digitale suverænitet, eller datasuverænitet, at man har kontrol over sine data, og man ved, man kan selv bestemme, hvordan de skal anvendes og återanvendes. Og det er ikke enkelt det her, men om vi kommer så langt, at vi kan återanvende data, og man har så meget kontrol, at man kan återanvende data, så er det super enkelt at bare læmne over dem i et dataspace, som man antingen har selv eller nogen anden tilhandeholder. Og her, så har man den her kontrollen over data, men det findes jo så mange projekt i dag, der man holder på her i piloter, og man gør det på, altså i virksomheder nok, som altså implementeres, så det kommer i drift. Altså, men det gælder, at det sådan her bør, man tester udmander og lærer sig af erfarenhederne, og gør det tilsammen med andre dele af kommunen, for den her datadelingsprocessen, den er kommuneoverskridende, og man bare gør det i sin egen lille virksomhed, der bygger man bare en ny silo. Man måste gøre det tilsammen med mange. Og så bør jeg tænke på det her med, hvordan får vi til processer? Hvad er det, som skal gøres? Hvordan får vi til organisationen? Hvem skal gøre hvad? Hvem ansvarer for hvad? Og så videre. Hvordan styrer vi det her? Hvem er det, som skal bestemme, hvad man skal gøre? Og så tror jeg, det er bare at tænke på, altså også igen, EU's retning. Hvad er det, EU tykker, at vi skal gøre? For det, som de går ud og lagt efter dommen, til eksempel, det er det, som det så småningom kommer at blive. Og om man fikser det her, altså da er man helt klart dataspace ready. Og man indtil tro på dataspaces, der måste man gøre det her i alle fald. Altså så det sådan her, det findes ingenting at forlore gennem at gøre det her. Og da kanskje vi hamner i den her situationen, da det faktisk går at samle ind data fra olika pladser i kommunen, og så kan man bygge alle de her fantastiske tjenester, som skal forbedre tilværen for alle, som bor i stederne, og som bor for hele samhället og planeten og så videre. Så med det siger jeg tak.